Julie, det er et vigtigt spørgsmål. Hvorfor sidder du her i dag? Altså? Ja, og ved du hvad, jeg kan ikke engang svare dig på det. Altså, jo, jeg kan godt fortælle dig sådan helt kronologisk, hvad der skete, og at vi har skrevet en sang for et par år siden, som mit tidligere pladeselskab synes var en god idé at sende ind til Melodi Grand Prix, og mig og Jens kiggede på hinanden og sagde, det gør du bare, fordi at det er så atypisk Melodi Grand Prix, at vi havde ikke på nogen måde forventet. Altså, der er ikke noget maler byen rød over den. Og så vi tænkte, den kommer alligevel aldrig med. Og det gjorde den, og så sidder jeg her. Hvad tænkte du, da du fik at vide, at den var gået videre? Altså? Jamen, så blev jeg lidt bange. Også fordi, at jeg samtidig fik at vide, at hele profilen på Melodi Grand Prix var langt mere seriøs i år, og det var meget, meget dygtige sangskriver, jeg er op imod. Så jeg blev meget ydmyg, og en lille smule bange, kan jeg sige. Men du har sagt ja til at synge den selv, kan man så sige. Altså, får du nerver på det? Ja, meget. Ja. Det gør jeg. Men det er en sang, der ligger mig så tæt på hjertet, at det ville være svært at finde en, der skulle synge den for mig. Den kommer helt inden fra mit hjerte, så er det svært at lade andre overtage, tror jeg. Eller det er det i hvert fald for mig. Mm. Har du gjort dig tanker om, hvor langt du skal nå og sådan noget? Nej, så langt. Jeg skal først igennem, altså jeg skal først op på scenen til den første semifinal. Når jeg er kommet derop, så skal jeg spille sangen, uden at kløjse for meget i det og være alt for bange. Og hvad der derefter sker, jeg håber selvfølgelig, at vi går videre til finalen, og hvis vi ikke gør, så er det okay, fordi at vi er virkelig, virkelig dygtige mennesker, jeg konkurrerer imod. Jeg vil nødt til at høre, hvad dit eget forhold er til Melodi Grand Prix personligt. Jamen, i min familie dyrkede vi det meget, da jeg var barn. Vi lavede store skåle med popcorn og lavede indbyrdes væddemål og sådan noget. Og jeg tabte dem altid, hvilket er sådan lidt for uroligende i den her sammenhæng. Men ja, alt kan jo ske. Jeg elskede Melodi Grand Prix, da jeg var barn. Og mit sådan største minde derfra er, at der var en, der blev skubbet i en swimmingpool. Det synes jeg var så fantastisk. Klassisk. Ja. Men hvorfor har vi aldrig set dig i Melodi Grand Prix før nu? Altså, hvorfor bliver det lige 2008? Jamen, hvorfor gør det det? Det gør det jo sådan meget tilfældigt. Og også fordi, at da jeg lavede musik, der gik det jo rigtig godt af sig selv, uden hjælp fra Melodi Grand Prix. Og der var det slet ikke tænkt ind i planerne, og nu efter at have været sådan fuldstændig væk fra alting og blevet mor og en andens kone og sådan noget, så kommer det, og måske er det sådan noget skæbnesnød, og måske er det ikke, og måske er det en rigtig god oplevelse, eller det tror jeg, det bliver i hvert fald. Nu er der så nogen, der tror, at nu er du så blå øjne. Er det så blå øjne revival, vi får, eller hvad? Nej. Kan du prøve at beskrive sangen, altså? Altså, den er sådan en meget uklassisk rock-pop-nummer. Altså, produktionen er lavet meget tilgængeligt og meget sådan, det er Backstreet Boys-agtigt i opbygningen, men teksten er meget atypisk noget. Altså, den udtrykker en holdning og en holdningstagen og noget politisk engagement, og det var der jo på ingen måde i Blå Øjne. Det er ud af navnet Blå Øjne, kan man sige. Så nej, det er alt andet end det.